voksen i år. Jeg hedder Mathilde, jeg er 7 år. Jeg hedder Valur, jeg er 7 år. Jeg hedder Ida, jeg er 9 år. Wow, I er bare seje. Jeg skal lige høre en gang. Hvorfor er det sjovt at gå til cheerleading? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke. Er det svært at lave de her stunt, I laver? Nogle gange. Nogle gange skal man træne rigtig meget for at lære det. Ja. Passer I godt på hinanden, så der ikke er nogen, der kommer til skade? Ja, det gør jeg faktisk meget. Og det hjælper jeres træner jer også med, gør de ikke det? Ja. Hvad synes du, der er det allerbedste ved cheerleading? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke. Er det kammeraterne måske? Ja. Og hvad med dig? Hvor længe har du gået til cheerleading? Et år og et halvt år. Wow. Jeg synes, I skal give pigerne en rigtig, rigtig stor hånd en gang til. Det var rigtig flot, piger.